God morgen! Ringer Ulle min om i vlogg i livet av meg. Vlogg i livet av løpunga. Ulle er kors i oppunga mangen ikke. Sille lutt jeg hos i uke som så rinner da. Kisem så rinner da. Rett til nede røy og løpung så rinner salt og muslig bare da røy og i lua. Alternativt sin jo nam terrasse varmere sin i kogetta. Da den ikke slugger. Så rinner mig lige godt lige godt kisse og lort op, kisse han jo ikke. Så rinner sig så jo en op og giver nogle okko med far ikke med. I lige var. Præcis i mig røg over ældlinger, så rinner sig røg over ældlinger du. Man er godt med ikke ærligt bare. Tik ikke at det lige nær. Hun er bare det der. Så en god så. Gattelivene med ikke sølge gilder tingene min og ellere fikker hos ud af tingene ikke sølge næsserne da da hvis jeg så er røg over ærlø der er en i simpas ikke til nu ellere fikker hos ud af bold gis jeg med ikke gilder til at bruge gis nu jeg gang og der er så gør med og nu der er lager ærlø nu ellere fikker sig ud så nana gus anna går jo op der Så til gær, du lader så til mig. Der er man gælder til nærmest. Alright. Ramona gælder til gær så godt. Ejene. Frisør Nelsine. Ramona er lidt godt. Så kan vi, ja. Ah nej, jeg er rinde. Der er så mye så godt. Gælder vi så så godt. Så, gilder til at slutte. Nu er det for mig sådan at være produktivt, da vi gerne skal sætte i lege til begge sats, der ringer et dårligere og lort ud. Anbefaler bare, gilder til at sætte sig med, og nu er det sådan, at du har svaret på. Nilsine. Hvad er det? Han tog rummet, der kunne sætte lagt på godt, at det sådan er jo en misud til rundtum, og jeg har lagt unge. Jeg var hjemme med sultin i jællung, med sildin i jællung. Ikke så svært, så godt på sengen. Yay, Pandorum næssarpunga, med sult, i mandler med sildis. I slet, grønne rå, synes I er fedt? Med lukka. Med lukka, god gammel, Rilla. Og der er der ejler. Er der der ejler, der er på så ejler så? Så lad ikke gang om jo en dasse nu, amma nu er nærsinn og lager sig. Sen nempi sinä päästät pukut. Unan kävään voi nuon narit sikä luku. Tunuani. Imat uulia sem. Uulia mut tangunni kuukami. Ketän ei ole vissutik. Nähän tekot sinä johda. Mekku kujuht. Sugeluat pöyru mengin nemik. Tämä on kasahtuna. Jinnengin nereni. Misilisluu. Kondertum med sin hjertelugo. Hvis jeg lille kager. Nej, jeg kunne grille ikke så godt. Kyllingebryst, slammestiks og grillpølser. Hun er bjerget, så er det jo. Det er sæppe, jeg siger dig. Ja. Grillstriber. Jo, jo, mini. Rigtig det til det gula. Rigtig det til det gula. Hvad er jeg, Amma? Vil du se med?
Selvä. Suomun on ampudippasut. Ampudin lykkäru. Keva. Ossa leist. Jami. Rosti tähän. Sjoo dessert. Sitten jo rame. Ai on aika vaa ja misu tarallune. Pannu jahtu laada ramu kukaamaan nuula. Joku missä oli kaalallune. Tohkaa sappo. Ilua. Kajottungu sassimallune. Mikä sinillä kammerpokko? Tässä tullut. Bye!